er mega fedt at være flyttet hjemmefra. Det giver en helt anden ro, og det giver en helt anden mulighed, der åbner sig. Altså, det er en helt ny situation, det her, hvor man har sin egen lejlighed. Jeg har mit eget sted, jeg kan gå ind af og komme, når jeg vil, og når jeg ikke vil, og så kan smække døren, når jeg har lyst til at komme hjem i tide og utide. Og så er det rigtig dejligt at få sit eget sted, sit egen safe zone eller space. Det er rigtig, rigtig godt at få sit eget sted at være. Og det er jo et skønt sted ude ved Valby Sydhavn, så det fungerer rigtig godt, og jeg er rigtig glad for min lille lejlighed på 35 kvadratmeter. Energifeltet er rigtig højt, og det er jeg også, altså højt på en god energi, fordi jeg er flyttet hjemmefra den her uge her. Vi taler fra 6. september og frem til i dag. Nu har vi den 9. september i dag, og energifeltet er højt, positiviteten er høj, gejsten er stor, og der er masser af glæde og et spændende syn på tiden, der kommer fremadrettet. Jeg glæder mig som sagt til på lørdag, hvor vi går den her kæmpe store demonstrationsmarch her den 11.9. Og så ellers så vil jeg bare give jer en lille opdatering her. Nu står de her ved Vesterpark Kirkegård, som jeg jo holder så meget af at komme i, hvor der er rigtig meget spiritualitet, og hvor man kan få ro til tanker og til bekymringer og til alt det gode, ligesom at få en dæmper på. Så det er helt dejligt. Og så og vejret er jo skønt her stadigvæk her i det lune spæde efterår her, vi er gået ind i. Så vi snakkes ved derude, og så ses vi i hvert fald på lørdag inde ved Christiansborg Slotsplads til demo.